der sker, er det sne? Jeg taster lige det sne. Jo, det passer fint. Der går bare råd. Hvorfor er der lagt dit fodspor? Det er fordi, det er sne. Hov! Jeg kom til at falde ned. Det var dyb sne. Jeg må lige komme op. Upsi, så jeg kom op. Hvad så var det? Var det larm? Jeg må lige gå den her vej. Hvad pokker? Det er bare noget stående sneblå. Åh nej, den kommer nu. I rammer mig ikke. Åh, hvor pokker så også. Der fik mig i... Bambi! Prøv lige at se en gang. Ja, prøv at se vandet. Så kan man glide på numsen. Det er sjovt, Bambi. Du skal prøve en gang. Hvad skal jeg prøve? Du skal komme ud på vandet. Det er hårdt slidt. Sten til selv. Duk, duk, duk. Kom nu, Bambi. Okay, her kommer jeg. Her kommer flyvende. Juhu! Au, au! For sørensten! Det går ondt i mausen. Det er du ikke særlig god til, hva' Bambi? Prøv nu igen, lad mig vise dig, hvordan man gør. Ja, ja, jeg har ikke nogen lange fødder. Nå, men prøv at se her. Man skal bare løbe, og så skal man hoppe og blive. Det er rigtig sjovt, Bambi. Ja, ja, jeg kommer. Det forstår jeg ikke. Ja! Ah, kom nu, papakker! Det kan du ikke finde ud af, Bambi. Så hjælp mig, papakker! Ja, okay. Op med din rumpe i vandet. Sådan. Og så lige kan jeg sætte. Ej! Gider du lige holde? Der er noget med dit ben. Der. Kan du ikke gøre stille og roligt, mester? Ja, jeg sagde stille og roligt. Puha. Et med benet der. Jeg sagde, at du skal tage stille og roligt. Op igen. Og der er fjæset der. Tag stille og roligt. Ej, ikke i rinkerne. Nå, jamen så må vi prøve noget andet. Ja, jeg sagde, at tage stille og roligt, mester. Ja, ja. Hvis du har taget dit ben der, og så lige løber rundt her. Sådan. Hvad laver du? Så kan vi prøve igen. Oh. Nej, du skal ikke skubbe mig. Sådan. Så kan du lige skubbe afsted og se. Det er sjovt. Ja, det er sjovt. Jeg kan ikke. Jeg tror, jeg er nødt til at falde. Åh nej. Pas på. Nå, ej, det er bare din rumpe.